det stærkeste led i regnefilmen, så man regner først af parentes, derefter kommer potens og kvadratrod, derefter kommer divider og gange, og til sidst plus og minus. Det her er regnereglerne for positiv og negativ tal. Plus gange minus giver minus. Minus gange plus giver minus. Plus gange plus giver plus, og minus gange minus giver plus. Og det samme gælder for divider. Ja, her vi skal så, nu det her det er så om plus, minus og gangeparenteser. Først så er der en minusparentes, så når man skal regne ud, så skal man indeni, så det her det er jo plus her. Så skal man lave det om, så det er minus 2x og så minus 3. Så det er 3, så det giver minus 2x, fordi at 3 minus 3 giver 0, og minus 2x er 2x. Sådan der. Og plusparentes, der skal du bare hæve den, så der sker ikke noget, så det bliver 1x plus 6, fordi at 4 plus 2 giver 6, og 1x giver 1x. Og gangeparentes, der skal du bare gange med taler indeni, så den her giver 2x plus 1, fordi 1 gange 2x giver 2x, og 1 gange 1 giver 1. Og ja. Produktet af facit er to tal, man ganger. For eksempel 2 gange 4, det er 8, og det vil så sige, at 8 det er produktet. Det her det er led og faktorer. Det første led i et regnestykke er fra det første tal til det første minus eller plus. Det andet led er fra minus til plus til det næste minus og plus. Og så videre. Og det sidste led er fra det sidste minus og plus til det sidste tal. Det her regnestykke har 3 led. Det første led er 5, det andet led er 4 gange 7, og det tredje led er 9.